Hej og velkommen til denne video, hvor jeg vil vise dig, hvordan du afkalker og vedligeholder din Sage espresso-maskine, her vist på en Sage Barista Pro. Det første du skal gøre, det er at tømme din drypbakke, så den tager vi lige her. Og som I kan se, så er den godt fyldt, så lad os få tømt den med det samme. Nu har jeg tømt og rengjort min drypbakke, så nu er den klar til at ryge tilbage i maskinen. Det vi skal gøre nu, det er at vi skal have fjernet maskinens vandtank, tømt den og også taget kalkfilteret ud. Så det jeg gør nu, det er at jeg lige tager vandbeholderen her og fjerner fra maskinen. Nu har vi tømt vandbeholderen for vand, så nu er vi klar til at afmontere vandfilteret. Et sted imellem minimum og maksimum markeringen på din vandtank, der vil du finde det her afkalkningsmarkat. Hertil skal vi nu have fyldt op med 10% afkalkningsmiddel og 90% vand. Det afkalkningsmiddel, som jeg benytter, er det her Urnex Liquid Discal, hvilket er et flydende afkalkningsmiddel. Det er vigtigt, at du altid læser brugsanvisningen på det afkalkningsmiddel, du benytter, og hvis du bruger tabletter eller pulver eller anden form, så skal det oftest opløses i vandet inden. Men jeg bruger altså det her flydende. Og vi starter med at hælde helt almindelig vand i. Så nu har vi jo vores afkalkningsopløsning i vores vandbeholder, så nu skal vi have sat vandbeholderen på igen. Og det er også vigtigt, at vi har fjernet vores porterfilter fra vores gruppehoved, så er vi nemlig klar til at tænde for espressomaskinen. Det lækkere ved at være på en Sage Barista Pro, det er, at vi simpelthen bare kan bevæge os ind på menupunktet her, og så har vi skærmen til at hjælpe os. Så bevæger vi os over på Descale, og så vælger vi den ved at trykke på knappen igen. Inden vi går i gang med at lukke afkalkningsmiddel ud gennem maskinen, så skal vi selvfølgelig have nogle beholdere under, så det ikke vælter ud over det hele. Og vi skal have en til under steameren, og så skal vi have en til under gruppehovedet. Og man kan bare bruge helt almindelige skål. Så ved at trykke på enkopsknappen, som gerne skulle være begyndt at lyse, efter vi er gået ind i afkalkningsprogrammet, så starter vi altså den her proces. Afkalkningen på din Sage espresso-maskine foregår i 3 faser, hvor du selv skal hjælpe maskinen med at bevæge sig fra den ene fase til den anden. Heldigvis med Sage Barista Pro, der bliver vi igen hjulpet af vores display, der fortæller os, hvornår det er tid. Og nu er det altså tid til fase 2, hvor det er varmevandsfunktionen, hvilket vi ændrer ved at gøre ligesom vi gør, når vi benytter varmevandsfunktionen. Det kan ske undervejs under afkalkningen, at din vandtank begynder at være tom. Her skal du ikke begynde at aftage vandtanken, men fylde i stedet bare mere vand i undervejs. Og nu er vi så klar til at få afkalket steameren også. Når du har gennemgået de 3 faser i afkalkningen, så kommer der et R frem på displayet. Nu skal vi have tømt for drypbakken, vi skal have tømt vandbeholderen for rester af afkalkningsmiddel, og så skal vi fylde den op med rent vand op til max. Nu har vi gjort det, så nu er vi klar til at trykke på etkopsknappen igen. Så vi starter de samme faser en gang til, denne her gang bare uden afkalkningsmiddel. Når du har været igennem de faser, så er du sådan set færdig med din afkalkning. Så nu er det egentlig bare vigtigt, at du får taget dit udstyr grundigt af. Så skal du have tømt for drypbakken, du skal have tømt dit vandtank for afkalkningsrest, så skal du have fyldt den igen op til max, og du skal have sat dit vandfilter tilbage i maskinen. Og så er du klar til at brygge. God fornøjelse.